Velkommen til Bang Hammer Auktioner, Danmarks første online auktionshus for jæger, lystfiskere og outdoorfolket. Vi har lavet et auktionssystem, som er ganske enkelt at bruge for både køber og sælger, så vær med fra starten. Vi ses på Bang Hammer. Det er jo, at på auktionen, der er budene de er stigende. Hvorimod på annoncesiderne, der ringer folk og underbyder eller skriver og underbyder. Her er du helt sikker på, at budet vil stige, hvis der er folk, der synes, at det er interessant. Og du kan jo rent faktisk ende med at få mere, end du havde forventet. Jamen, som sagt, så henvender vi os til jægere, lystfiskere og outdoorfolket. Så hvis nu vi tager jagtkategorierne, så er det rifler, våben generelt. Det er, du kan gå ind og leje jagtområder derinde. Landmændene kan sætte deres områder til udlejning. Der er jagtrejser. Der er jagtudstyr generelt. Du kan komme ind og konsortie. Hvis der er et konsortie, der mangler medlem, så kan de søge efter det derinde og udleje det. Fiskeri, du kan købe fiskestænger, du kan købe joller, du kan købe udstyr, vaders, outdoorfolket. Der er jo beklædning, der er telte, der er soveposer, der er bålsteder. Der vil altid være et hammerslagsgebyr på prisen, hvis varen bliver solgt. Ellers så er det som standard gratis at oprette auktioner derinde. Du kan så tilvælge forskellige ting og sager som fed skrift og fremhævelse under kategorier og en fremhævelse på forsiden. Og det har selvfølgelig en pris. Man går ind og opretter sig selv som medlem, det tager cirka 2 minutter. Så skal man selvfølgelig lige gå ind og kigge lidt på siden med, hvordan du sælger derinde. Men at sælge, der går du ind og vælger, om det skal være en køb nu-funktion, eller om det skal være en auktion. Derefter så går man ind og vælger underkategorier. Hvis nu du for eksempel vil sælge en skydestok eller en kikkert, så vælger du den kategori, der hedder skydestok eller kikkert. Så skriver du en overskrift, skriver en tekst til, uploader nogle billeder, sætter en mindstepris eller en startpris eller en, hvad du nu vil, eller starter på 0 kroner, hvis du bare vil køre det som ren auktion. Og så trykker du betal, og så kører auktionen. Vi har lavet informationsfilm, der for eksempel viser, hvordan du sælger en auktion, hvordan du opretter den, går ind og vælger kategorier og det hele. Simpelthen trin for trin, der viser præcis, hvordan man opretter en auktion. Det er ganske enkelt. Nu har vi haft en del testbrugere på, for eksempel min mor, som absolut ikke er nogen ørn til computer, og hun har kunnet finde ud af det, så derfor så burde de fleste mennesker kunne.